Hey yo, så er det tid til en ny Ask Me Anything. Yes. Lad os bare komme i gang. Det bliver mega nice. Det første spørgsmål, vi har i dag, det kommer fra en, der hedder Runat. Og han spørger sig først, kommer der ikke snart nogle nye covers af nogle sange? Bare rolig, det gør der lige om lidt. Men han spiller også spørgsmålet, kan du egentlig spille nogle instrumenter? Det kan jeg godt, men jeg spiller kun et. Eller bas, ligesom når jeg synger. Det spørgsmål kommer så fra Felipe Rosen. Og hun spørger, har du en nice playlist til en fest? Og det har jeg. Vi starter hårdt ud. It's My Life Bon Jovi. Så går vi videre til Uptown Funk, Bruno Mars, eller måske min version, som er inde på YouTube. Så går vi så videre til noget Britney, noget Toxic. Så skal vi også lige have noget Backstreet Boys, noget drengene kan synge med på. Noget Everybody. Så skal vi lige have lidt dansk, noget Volvo Baden. Den holder bare alle steder. Så skal vi have noget Aqua, det er også dansk. Og så skal vi have noget Barbie Girl, det er bare mega nice. Så skal vi have noget Bon Jovi, igen, Living on a Prayer. Så bagefter skal vi have lidt mere rock, noget AC/DC, måske noget Highway to Hell. Så kan man lige se an, hvordan det passer til arrangementet. Så skal vi have noget Nick og Jay, og det er lige meget. Det er alt, hvad de har lavet, er bare mega nice. Så skal vi have noget Bon Jovi, You Give Love a Bad Name. Måske lidt mere Britney igen her bagefter. Hit Me Baby One More Time. Eller hvad nu de alle sammen hedder der. Så måske lidt mere Bon Jovi. Og så kommer vi til umchi. Så bare en masse David Guetta. Alle elsker David Guetta. Han har bare det pæneste hår i verden. Og så gå videre. Nu, når vi er i gang med at snakke om at holde en fest, skal jeg også give dig titlen til, hvordan du har en virkelig fed fest. Først vil du gøre det her nogle gode drikkevarer. For eksempel en rigtig god øl. Newcastle. Min favoritøl. Næste er, at du skal gerne have et tema eller noget udklædning. Det kan fx være, at alle skal have røde bukser på, eller alle skal have lædervest på, eller alle skal have røde Ray-Bans på. Eller det kan også bare være, at du skal have en generel udklædningsfest, hvor alle bare kan komme som de der ved Superman, Spider-Man. Er okay, du? Det næste, du så også skal gøre, det er nogle fede spil. Skak. Kan folk kender det? Det holder bare. Næste er, at du skal 4 på stribe. Pokker så også. Den tabte jeg også igen. Det sidste du skal have, eller kunne bruge, det er Lego. Så har du alt, hvad du skal bruge til en god fest. Gode drikkevarer, udklædning, Lego. Ja tak. En other news, så er jeg også blevet klippet, hvis I ikke kan se det. Det er rimelig godt. Det klæder i hvert fald på røde Ray-Bans. That's all for today. Tak fordi I så med, og vi ses derude.